Nej, nej, ikke ham der, mand. Ikke ham der. Nej! Hey, lad være! Jeg er også en abe. Ja, fuck, er du en abe? Jeg identificerer mig selv som værende en abe. Hjælp! Ja, ja. Hjælp! Så det, ja. Altså, du kan godt tage det af igen, eller hvad? Prøv lige at forsøge, gutter. Altså, jeg kan godt tage abe-kostymen af. Åh, oh, nu kommer han. Kommer ambulancen ikke nu? Nå, politiet kommer. Hej. Hvad er det, hun skal her? Altså, vi har kæmpet en time med at få ham herop på hospitalet, men jeg ejer ikke strips. Hjælp! Prøv lige at tage kult, jeg kan gøre. Jeg er god til at være på. Jeg er god til at være, gutter. Sådan, jeg siger, jeg styrer på det. Jeg siger, jeg styrer på det. Tænk på det, gutter. Hej. Hvad skete der? Det ved jeg ikke. Så du selv i spejlet, mand. Du var død. Shit, mand. Okay, her. Ja, ja, jeg er bare lidt sådan rundt på gulvet. Har du bananer? Hvad er kostymen, jeg har på, I så? Åh, hvad? Er du også en cosplayer? Nej, jeg identificerer mig bare selv som værende en abe. Nå, mærkeligt. Ham der hedder Allan. Jeg sagde Allan. Mærkeligt, ham der er vinig, Allan. Hvad var det egentlig, du hed rigtigt, Allan? Hvad du hed rigtigt? James. Han hedder James Allan. Hvad så James Allan? Jeg er ude for vejen, der kører så fint. Hvad hedder du? Mig. Hvad hedder du? Jeg hedder Team. Det er to aber her. Team, skal du sådan en råbesnak, sådan hvor du snakker sådan her? Prøv det. Hvad? Vi står lige snakker om, mand. Vi tager lige den på fortovet. Snakker han sådan? Ja, du gør. Du står med på vejen. Hallo, vi står og har en samtale, mand. Hvad sker der? Kan du ikke se, du står med på vejen? Jo. Hold nu kæft, vi står og snakker. Ved du hvad, din sure ab, mand? Hey, hold kæft, mand! Hey! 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 Hey, du er ikke en ab, mand. Prøv kom her. Hold da kæft, den larmer! Ja, det var godt nok. Prøv at gå på forsøget snart. Hallo? Nej, jeg tænkte på noget. Nej, en hund! Den er sgu blevet barberet i røven. Ej, hvad? Det går ikke. What the fuck? Ej, slap af, slap af. Det går ikke, det der. Det er sgu lidt dyreplageri, de kan... Hallo? Anhold om. Ja. Tak for hjælpen, mand. Nå ja, du skylder os penge. Nej, men jeg skal selv lige bruge... Eller, okay, men prøv, jeg skal lige... Prøv at se ham der, han er bøsse, han er rocker eller et eller andet. Ej, hallo, lad være, jeg selv overvejer at starte sådan noget, men det er rigtigt nok. Det er fordi, jeg har sådan... Okay, skal vi høre min plan? Ja. Der er det med langhår, ikke? Jeg har sådan... Yeah. Ja. Må du købe en abebolig? Jeg er ejendomsmaler jo. Så der er du brugt en abebolig. Hvorfor ikke. Fanden? Hvad kalder du? Hvorfor sagde du ja? Fordi jeg ligger her, du har jo. Ja, det er sgu ham med brillerne, jeg snakker til. Vi har sgu da ikke, du briller! Hvad strømmer jeg dem? Hvad er der? Altså mig? Du ved jo ikke, jeg er så sjov! Jeg er så sjov! Hvem er? Jeg føler mig omringet. Shit, mand. Men hallo, hvis du skal have penge, så kom lige med. Du er da læb monkeys, hvad? Hvis du skal have penge, så kom lige med. Hvorfor er det, du er... Allan, vil du ikke være en abe? Jo, det kan jeg godt. Men hallo, kan vi ikke lige blive enige om noget? Jo. Så. Det er fordi... Det er fordi... Hold da nu, mand! Det er fordi... Er vi ikke enige om, John... John, er vi ikke enige om, at det er fordi... Det er fordi, det er... Nu kæft! Altså, er vi ikke enige om, det er mærkeligt sådan... At skulle... Hold nu kæft! Er vi ikke enige om, det er mærkeligt at identificere sig som en abe? At han er mærkelig nok rundt i det der, hvis det er fordi, han identificerer sig. Okay. Kom her! Hold nu kæft! Dyrplageri! For satan, mand! Nå, vi er der næsten, gutter. Vi skal bare lige ud. Men det er fordi, jeg tænker... Hold nu kæft! Hvad laver alle? Der er en af jer, der har en Panodil. Nej. Nå. Nu hvor vi sådan kender hinanden og sådan noget, ikke? Jeg tænkte på... Ja. Jeg har overvejet sådan, at der er sygt mange sådan motorcykelklubber, ikke? Ja. Og jeg tænkte på at starte sådan en op, der hedder sådan... Jeg har lige fået det sygeste navn. Jeg tænkte, du skulle sådan Monkey Riders, ikke? Men prøv at overveje det. Monkey Business. Okay. Hvad er det, jeg hørte før? Det er fordi... Okay. Det, hvorfor er det sjovt? Men okay. Men jeg tænkte på sådan... Altså, kørte alle rundt i sådan... Wait. Okay. Er det bare evigt, ikke? Hold da, John! Allan? Gå. Jeg tror, han er død. Hey, man. Jeg skal lage bare... Stop, man, på dem! Nej! Nej, pisse på! Au! Og du er ikke mig, der bliver ramt lige meget. Ja, tak. Jeg fik ham! Det er godt. Ej, nu kan vi... Nej! Sådan, mand. Hvad var det nu, du hed? Psykopater, mand. Team. Nå ja, det er godt, Team. Team. Det er sat med nogle sindssyge aber, der kommer gående her. Det kan jeg altså godt se. Nej, det er faktisk ikke Monkey Gang. Det er altså ikke... Ah, for helvede, mand. Nå, men det er fordi, jeg tænkte på. Okay, hvad lyder bedst? Hvad lyder bedst? Monkey Riders eller Monkey Business? Jeg skal med Monkey Gang. Riders. Ja, Monkey Riders. Okay, fedt. Bare skyd min idé ned. Det er fint. Men, du har fundet på begge to, jo. Jamen, ja, men jeg synes, det andet lyder fedt. Monkey Business. Jeg er ligeglad. Nå, ja, okay. Fedt af. Ja, okay. Nu har vi hørt det. Hvorfor er det, I følger efter os? Ja, det er jo faktisk... Det er fordi, det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have sådan en sexpack som dig. Du er bare smuk. Altså, jeg har bare lyst til at...
kast. Ja, så lad os komme og knæppe, kom. Ja, kom. 100%. Ja, okay, Tim. Om vi er der også næsten. Du slapper bare af. Hvad? Der var ikke nogen. Jo, ham der i bilen, han lyttede. Nå, han kan bare sgu ikke der. Bare ikke finde ud af at vende mig om. Nå. Nå, hvad er I? Hvad er I? Hvad går I så rundt og laver? Vi går lige nu, bare. Jamen, altså sådan. Hvis du siger det der nu, så går jeg fuldstændig mok. Nej, det er ikke ham, bare Ole. Hvad, men hvad laver I sådan, når I ikke går her? Hvad må jeg sige? Ja, så har vi hørt jer. Så går jeg andre steder. Jeg har ikke gjort noget. Farver mit overskæg i de forskellige farver engang imellem. Har du et overskæg? Ja, det tror jeg, har jeg ikke? Jo jo. Hvor er mine briller egentlig henne? Jeg tror de røg af, der har været en sluter. Nå, ham der er pænt hår. Ja, det er faktisk ikke nice. Ej. Jeg går ned med stress, Clemens. Har vi en i abekopper, tror du? Nej, det er et... Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu da. De chiller dem der, for se. Ærligt ikke? Vi skal finde sådan et sted, og skal vi sådan, så skal vi være det, så skal vi være det der. Eller så skal vi sidde sådan der. Hvad er det der? Nej, så skal vi sidde sådan der. Ja. Det er f***ing fedt. De sidder bare, de sidder tæt på. Du ramte ikke. To stole, det går ikke. Hvad laver du? Jeg fik dem af stolene, så vi kunne sidde der. Nå. Altså, ryk dig nu. Jeg øvede det der slag. Hvad? Det var synkron, det der. What? Okay, nu skal vi lave det der. Nu skal vi lave abegang, eller hvad hedder det? Monkey Riders, eller sådan noget. Monkey. Hvad? Okay, men så skal du også hen og have sådan en dragt der. Men hvis vi skal være sådan nogle ting, nu skal man så ikke have sådan en lædervest på. Nej, det gider jeg ikke. Nå, okay. Vi skal bare have mærket herpå. Ja, det kan godt være. Det finder vi lige ud af. Der er sådan en trapmusik derhen. Vi kan godt lige gå derhen. Vores borg, den kan hedde, eller stedet, er det kan hedde Monkey Tonkyland. Ja, ja, ja. Det er det der i det land, vi er, ja, tror jeg. Ja, ja, det er rigtigt nok. Så skal vi, have pistoler med sådan en banana clips. Ja, ligesom den der i CS, det der skin der med en banan på. Hvad hedder den nu? Den der 5-7 der. Den hedder Monkey på. Business. Gør den? Det er det, der jeg havde det fra. Ja, hov, skulle vi lige tjekke det der med nogle veste og sådan noget der? Ja, fordi er det ikke kedeligt? Det er folk, de er fandme irriterende, man har det her på. Nej, og hvad? Siger du, vi skal have det af? Nej, men hvad hvis du har en vest? Hvordan vil du kan ikke få en vest ud over det her. Jo jo. Hvordan fanden fandt du det så hurtigt? Ja, det... Ja, det er da ikke så svært at spotte. Skal du ikke have nogle andre handsker på? Kan man få et stort fuldskæg egentlig? Nå, det tror jeg, du skal gro selv. Ja. Den her! Det er god vest. Det er når vi skal i combat, det der. Ja, sgu da. Nu skal jeg lige se på med net. Det er det, jeg siger. Der er noget jo. Jeg kan blive behåret! Det er fordi, du er lederen. Ja, kraftedeme, mand. Kan du ikke have oven på det, så? Ej! Nej! Det er så mærkeligt ud. What, det er vildt, det her. Jeg skal lige have nogle andre handsker på. Ja, jeg ved ikke, om man kan finde dem her i en anden farve. Jeg tog bare de første. Hvad for nu? Hvor ligger de handsker der? Jeg kan ikke rigtig stå der. Er der plads? Jeg skal også have en abehat på. Jeg vil gerne have sådan en bundemandshat på, måske. Hvad er en bundemandshat? Sådan en flad en op på hovedet. Eller en hat, tit. Og på hovedet. En flad en op på hovedet. Er det en bundemandshat? Sådan en her. Den der. Jeg kan jo ikke passe. Tror du skide. Hvad? Terminator! Hvad hvis jeg bare sådan gik sådan her rundt? Jamen, du er så sej. Ja, okay, det kunne jeg godt mærke. Det var det ikke. Jeg har ikke kigget endnu. Nå. Jeg lige vil kigge på hat. Kig lige på mig. Ja. Så er du bare en f***ing rum-app. Det er sgu da en motorcykel. Ja, men i rummet. Nå. Prøv at se den der! Det er den samme. Nej, det skal være Monkey Rider, så vi skal have sådan nogle her hjelme på. Hvad for nogen kan vi passe med mit hår? Jeg passer den her. Nej, det kan du fandme ikke passe. Nå, nej, jeg skal klippes. Det tror jeg, jeg skal have. Skal vi det alle sammen have? Nå, ja. Hvis ja, ja. Vi skal køre på monkeys. Kan man få en cykelhjelm? Ja, tror jeg. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Ej, det er vist hatte. Eller er det der hatte? Den er sej, den der! Må jeg bruge den? Ja, den er f*** sej. Det kostede 120 kroner. Jeg får den i andre farver. Skal du egentlig ikke have nogle sko, der passer på, Allan? Jeg har bare ikke sko på. Har du også. Vi andre har ikke sko. Ja. Du ved sgu ikke Allan! Nej, men du har de samme sko på som Allan. Jeg har sgu da ikke sko på. Jo, du har også de der brækket. Har jeg det? Ja. Hvorfor er der ingen, der har sagt det? Jo, nej! Det var mening. Min hat! Den har du stadig på. Nej, jeg har sgu da. Hvad for nogle sko har du på? Jeg har lige betalt 120 kroner for den igen. Hvad for nogle sko? Jeg har sgu da ikke sko på. Jeg har da ikke sko på. Jeg har sko nummer 13. Nu har jeg ikke sko på, vel? Nej. Okay, fedt. Nu er det eneste, vi mangler bare motorcykler.
Ja, hvad koster sådan noget? Sådan 600.000 eller sådan noget. Men gutter, jeg har penge i min motorcykel, Måske vi kan finde nogle rige mennesker, som kan sponsorere det. Ja, jeg kender en, der hedder Mads. Han har også en motorcykelklub. Det kan være, vi skal tage derned. De bliver bare ikke så glade, når man gør det, men de forstår os nok, når vi sådan også er sådan nogle her. Prøv lige at vise mig, hvor højt du kan hoppe sådan en af. Mig? Nej, ham den anden. Det er rimelig sejt. Nå, vi skal ned til Impound. Nej, det er ikke det, vi har hele planen altid så nøjagtigt egentlig. Jo. Lad os se en bil, der kører på en vej. Det er lidt sejt. Ja, ja. Kan man gå abeagtigt? Ja. Nej, det kan man ikke, men du kan løbe abeagtigt. Hvordan gør man? Ja, det... Nå, vent. Okay, er I klar? Er I klar? Er det fedt? Er det ikke abeagtigt? Åh, oh, jeg gør det så. Men det er kun, når vi løber så. Det er fandme i orden. Det er, vi skal bare herned. Hvor er det grimt. Det er fedt. Du ved, skal man ikke være rimelig mange for at være i sådan en bande? Nå, jamen vi finder nogen. Så er det sådan de tre musketerer i starten. Det havde jeg også på et tidspunkt. Så var vi sådan fire mennesker. Alle de må være med, næsten. Ej, ikke alle. Ej, pas på. Abe, pas på. Jeg venter lige på jer. Nå. Jeg venter lige på dig. Nej, lad være. Nu skal jeg vente på jer. Okay. Hey, vent lige på mig. Sådan der. Løb. Ej. Jeg tror faktisk ikke, jeg har råd til at få den ud i Impound. Kommer jeg lige i tanke om. Jeg har jo 70.000. Er ikke det, man har? Sådan noget, men sådan. Kom. Jeg skal lige se. Det kan godt være, jeg har råd. Ja! Der går nok ikke lige plads til jer andre, men så kan I bare sådan... Så tænker jeg bare på, at I kunne løbe i siden. Hvis han lige overfører 10.000 vejen, kan jeg så minus. Mig? Ja, hvis du overfører 10.000 vejen, kan jeg så minus. Hvad har du? Jeg har 70.000. Jamen, hvad har du af køretøj? Mig? Har du også den her? Nej, jeg har en samme køs. Åh, se ham der. Oh. Han er rig. Se, han er penge, jeg. Nej, det er ham der! Hvor mange penge? Nej. Nå? Jeg tror, det var et nej. Det var ikke penge, jeg kan se. Men kunne du ikke sende ham 10.000? MobilePay. Hvad skal man bare have MobilePay? Bank. Hvad er dit telefonnummer? Skal man på mobile? Hov, kan jeg ikke lige få jeres nummer egentlig? Hvordan giver det? Så skal du ind i Bluetooth, så skal du sådan hive ned i toppen. Der er jo 3 her. Jeg er nummer 19. Hvor fanden er Bluetooth, vel? Og hvad nummer er du? Ja, men fanden ved jeg, hvad nummer jeg er? Du er nummer 2. Ja. Hold op. Hedder du Tim Tøfting? Ja. Hvor siger du ja? Nå, vent, det er dig. Jeg glemte lige. Okay, Jeg har gjort noget til jer, tror jeg. Ja, jeg har fået din. Har du fået min? Okay, har du fået... Hvad var det nu? Ham, den Allan? Han hedder James, men han hedder Allan. Nej, kan man ikke lige ændre det? Jo, du skal få en Allan. Du har ikke nogen penge til mig, gutter. Jo, det har vi ikke. Jo, det har vi. Hæ? Det har vi ikke. Hvor nu hedder han Allan inde i min? Ja, det gør han også for min. Hvorfor er det lige dig, der kører? I ser grimme ud. I ligner sådan noget stegt kylling. Det er kylling. Det gør du sgu da også. Nej, jeg skulle behåret. Jeg skulle lige opdatere mit Tinder-billede. Er der Tinder? Ja, ja. Ja. Nej, jeg har allerede æbe. Jeg slukker køretøjet. Jeg tænker bare, vi kører ned på lufthavnen. Åh! Au! Ja, var det ikke lidt sejt? Så kører vi herhen. Nå jo, det var også sådan, jeg tænkte sådan, vi også skal sådan planen, ikke? Det var faktisk også, at jeg skulle købe sådan en masse tanke og sådan noget, ikke? Og så kan vi kalde dem sådan bananabinds eller sådan noget. Kan man købe tankstationen? Ja, ja. Det er rigtig nok tankkvinde derovre. Jamen, der jeg skal ikke have den med. Hvad laver man? Vi kører lige rundt og sælger, vi kører lige hen for Chimp Monies. Jeg tror, det er sådan, at man sælger. Eller hvordan er man? E eller H. Jeg synes, jeg har set den her film før. Nå. Der skete ikke en ski. Jeg har ikke holdt med. Nej, jeg ved heller ikke lige. Jeg tror altså ikke, jeg kan altså ikke finde ud af det. Skal I ikke have den med? Hallo? Hvor der er nogen her? Hvordan er det? Mit tilbud blev afvist. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg sælger. Mit tilbud blev afvist. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg sælger. Hvordan sælger man, gutter? 200! Ej, jeg solgte én. Hvad? Og der er mange her. Så skal jeg have noget abe... Abestoffer, eller hvad sker der? Hvad med dig? Skal du have nogen? Nej, skal... Jo! Hvad med dig? Ja! Gutter, der er herhenne. Vi gik bare lige derover. Problemet er bare lidt, at jeg ved ikke sådan... Jeg er også færdig. Jeg ved bare ikke lige helt sådan, hvordan man får det her. Vi kører bare... Nå, hvordan man får koken, eller hvad? Ja. Nej, hvordan vi ved, hvad skal. Hvordan kommer man af med pengene, så? Ja, det ved jeg heller ikke. Men er det ikke bare at finde en eller anden, der ser farlig ud? Jo, det er det sikkert. Jeg henter den lige 2 sekunder. Ja, goddag. Det er ikke Allan, men det er Team. Hvad så, man? Vundede du også bare op her? Nej, okay, så lad mig svare mig, det er fint. Nå, ja, jamen det gjorde jeg også. Det gjorde jeg. Hørte du ikke, jeg kom og råbte, hej? Jo. Siger du så, ikke svare? Ja, for... Nå, det... Hold op. Hvad? Det er bare, jeg er en... Altså, jeg har ikke... Jeg har ikke nogen penge. Jeg har ikke noget på mig. Det er en fad. Hvorfor har jeg stadig mit... Hvem? Jeg gav mig lige sorte penge. Nå, det er forsvandt der. Jamen, jeg har jo mistet alt, så... Det har du også. Også mig. Det er et lån. Ved du godt, du lige gav mig begge af de der penge der? Nej, jeg skulle måske ikke have sagt noget. Skal vi afpresse nogen? Det bliver vi lidt nødt til. Kender du nogle tatovører eller andet? Altså... Jeg kender ham der, du fik den af mig at få. Eller, ring lige til ham. Jeg har ikke nogen mobil. Ja. Nå. Det var hey, hvordan kan du huske, han fik et nummer på det, var? Jeg kan da huske alt, der er sket. Abe, jeg har abehjern jo. Nå ja, det kan jeg egentlig også, faktisk. Hey, vent lidt. Det var nede om det der skete, det der gjorde, at vi kom herop.
Det var nederen, for jeg kan huske det. Altså, er det mig, du ringer til? Nej. Det håber jeg ikke. Nå, okay, jeg skulle bare se. Han lagde på. Der var han fra Bandidos. Lad os finde Bandidos bog. Okay. Ja. Jeg ved, hvor Royal Reapers er. Oj, han ejer. Jeg ved, hvor Royal Reapers bog er. Hvad er det for noget bolle? Ej, Kenneth. Hey, kunne du vise os det der nu? Sig til ham, jeg godt kan synge payphone for ham, hvis det er. Okay, Tim, jeg kan godt synge payphone for dig. I'm at a payphone trying to call Kuba! Time's gone, baby. Vi laver et boyband. Okay. Jeg er f***ing klar. Kan vi godt. Så er ham den lækre. Hey, han går sådan der. Hey. Hvad, er det ikke den samme? Hey. Hallo? Hey. Er du den samme, som vi snakkede med før? Du ligner ham meget. Kan du hjælpe os med det samme, så? Hallo? Hallo? Hvad så? Kan du hjælpe os med det samme, så? Ja. Hvordan, kan du hjælpe? Er han der? Er det ham? Nej, det er ikke ham. Altså, han går midt i en samtale. Hvorfor er det, I bare går, når vi snakker til jer? Ja, kan du så hjælpe os? Kan du svare på noget, så? Ja, hvad så? Vi mangler lidt at hvidvaske nogle penge. Ja. Ja, hvordan gør vi det? Og din ven, han havde givet os lov til, eller han ville hvidvaske. Åh. Oh. Jamen, det gør I jo, jeg kan godt vise jer, hvor I gør han. Hvor I gør det henne. Fedt! Okay, kæft hvor fedt, mand. Hvor? Fuck, I har nogle seje motorcykler. Ja, det har vi også snart. Det har vi også snart. Men der kan jo kun sidde en bag på. Ja, ja, men det er okay. Så vi sidder altså bare tæt. Ja, okay. Men han har en jo. Ja, vi har vores egen. Jeg prøver at kysse dem i vest, eller hvad? Nej, det... Åh, oh, hvad? Hvem er det der også? Det er vores. Hvad? Hvornår har du fået dem? Nå, okay. Prøv at på, så skal jeg kører med her. Undskyld, hvis jeg har fået lidt stive nipples, men det er bare fordi, der er lidt koldt. Ja, okay. Det er bare, hvis du kan mærke den. Skal du låne noget? Nej, jeg ved... Eller noget hvad? Jamen, prøv at se her. Oh, hvad? Oh, nej, det er den, jeg kiggede på, tror jeg. Woohoo! Følg efter mig. Ja. Op på. Hej Tim! Hop, Tim, hop på ham der! Hallo! Så er det sur, at jeg gav ham fingeren ham der. Kan du lade være med at begrave dit hoved i min nakke, altså? Nej, det gider ikke noget. Det er altså vildt det her. Det er altså vildt det her. Altså, det er jo det mest random sted, vi er på vej hen til. Jamen, jeg ved det ikke. De samme en vej, så kørte de en anden vej, som ville være 1000 gange nemmere at tage. Det var en meget stor omvej, vi tog. Hvad? Nå, er det bare herinde? Nå, er det bare herinde? Ja, hov! Ej, hans kvær. Det er for abe undskyld på den der. Både nu har været så venlig at låne jer, så ødelægger han fandme ikke. Undskyld, seriøst. Det er jeg fandme ked af. Hold da kæft, man. Søg på vaskeri, gutter. Det er sgu... Hey, det er sgu da... Jeg tror, det er møntvask. Tim, forstod du den? Ja, jeg forstod det godt. Nå, ja. Jeg tjente lige 6.000, mand. Hvorfor tager I jer trøje? Gør man det, når man kommer ind til et sted? Nej, det er fordi, når vi laver kriminalitet, så vil vi jo helst ikke gøre det i vest. Det er smart, det gør vi også, gutter. Vi tager hatten af. Men hvad siger I prisen? Hvad er for at stå og lave i Wien? Jeg gør det tjek. Det er smart, det der gutter. Ej, det gør vi ikke. Han er lige en lisk med. Jeg har også hvidvasken, tror jeg. Jeg har kontanter på mig, mand. For en dag, at stå derop, der kostede 70.000. Hvorop? Hvad? Vent og slå, hvorop? Hvor mange penge kan man lave på en dag? På heroinfarmen. Nå. Ja, men du kan nå at lave meget på en dag. Og for to dage, der koster det 100.000. Tre dage, 130.000. Fire dage, 180.000. Fem dage, 205.000. Seks dage, 225.000. Og syv dage, 250.000. Ja, du behøver heller ikke lidt mere, vi er ikke ude. Hvad fanden tjener man penge, så? Jamen, nej, okay, men kan man så sådan noget, hvor så hvis man ikke lige har penge i starten, så kan man stå derop, indtil man har tjent det eller sådan noget? Jamen, du kan jo betale af, tænker jeg. Du kan afbetaling! Det er fedt sådan noget. Det skulle der mange penge på. Du kan betale os med heroin. Ja, det kan jeg også. Ja, helt sikkert. Jeg købte engang en pizza på afbetaling. Ja, okay. Kan man, kan man betale i heroin-kanylerne til jer? Det er det, jeg har sagt. Det er det, jeg har sagt. Det gør vi. Og så kan du også betale af på dem. Hvis du ikke har pengene, så kan du bare farme for os. Vi kan også bare tage det selv. Altså, bare stikke os selv. Nu ved jeg godt, det er dumt, jeg siger det her, ikke? Men altså, hvis I tager det op, og vi ikke er der, så kan I jo bare farme. Men når vi kommer... Har I sådan en schema over, hvornår I er der, eller sådan noget? Jeg det tror jeg sgu ikke. Jeg kan ikke se jeres vagtplan. Vi har ikke en schema. Men det er ikke så tit, vi er der, vil jeg bare lige. Nå, okay. Jamen, det er jo... Men ved I, hvor det ligger henne? Nej. Hvad så, hvis vi løber, når I kommer? Så slår vi ihjel. Ellers så fanger vi jer. Ja, okay. Det kan du ikke, hvis vi slipper væk. Ja, det må vi jo gøre, sagde jeg. Allan, hold nu kæft. Allan. Nå, men hvor er det... Hvor er det henne da? Allan! Det er sgu den der i... Jamen det er svært at gøre, så hvis jeg hopper på motorcyklen, så er der en GPS, så kan I tage et billede af den, og sådan noget, så jeg kan huske det. Ja, det bliver dig, eller... Det bliver dig, hvad mener du? Jeg hedder sgu Bjarne. Du har lige sagt det. Jo, jeg har. Jeg hedder Bjarne. Det er Bjarne. Få lige GPS'en, Abe. Abe Bjarne. Bjarne! Hvor mange gange skal jeg sige det?
Du er abe. Hvad? Det gør vi ikke alle det? Ja, det er jeres normale, er deres udklædning, eller hvad? Jeg rejser lige op for dig. Ja, ja, så. Og hvem skal se det? Det er mig. Jeg går lige udenom. Jamen, hvad sker? Jeg kigger lige. Jamen, jeg har ikke sat den endnu. Nu skal jeg simpelthen huske det. På den ø der, kan hold du se det? Hold da kæft, ja. Det er, ja, det er virkelig langt væk. Og så når vi har gjort det, hvad gør vi så? Jamen, så køber jeg nogle kanyler. Ved I, hvor I køber det? Nej. Nede på stranden. Ja, det køber man nede på stranden. Hvor henne på stranden? Der er sådan, der er sådan en weed-shop nede på stranden. Nå, ja, det ved jeg godt, hvad. Ja, der kan man købe kanyler. Den er okay. Kun åben i dagstimerne. Ja, den er okay. Kun åben i dagstimerne. Og så når vi har gjort det, så vil jeg... Eller kan du huske det? Nej, det ved jeg godt, hvad. Det ved jeg godt, hvad. Og så putter vi det bare ned i kanylen, eller? Og så når vi har gjort det, skal vi så noget andet? Ja, så er der en dør. Hop op for helvede. Nå, ja. Så er der en dør herovre, hvad jeg så den kan være, hvor I så omdannerne. Ja, det kan jeg åbenbart se. Ja, okay. Og det er bare det? Ja, det er egentlig så. Det er fandme okay. I orden, mand. Det er seriøst, man, det er også det god stil. Jeg kan godt mærke, at vi får noget fedt business op at køre der, når vi er op at køre sådan der. Har vi fortalt jer om vores plan? Nej, der har vi. Det tror jeg sgu ikke lige har. Jamen, vi jo... så skal vi... Prøv lige, gutter, prøv lige komme. Prøv lige stå op, sådan vi skal lige stå. Hallo, Allan. Allan! Min farfar er nede faktisk, Allan. Allan. Min far, Allan. Nej, min farfar. Det kan være, han er din far. Farfar. Nå, så er det nok ikke. Jamen, det her, det er... vi kalder os for... Monkey Riders. Ja. Ja. Og vi er... altså, vi er nye, rimelig nye i klubmiljøet her, men vi kommer til at være en stor del af klubmiljøet i byen her fremover. Det er planen i hvert fald, at vi ligesom kommer til at være en del af klubmiljøet og sådan noget. Ja. Så det er fedt nok, at det... altså, så jeg tænker, altså, det er virkelig lækkert at se, at de sådan tager godt imod os og sådan noget. Og det var bare det. Ja. Fedt, man. Så vi vil nok. Jeg hørte faktisk ikke rigtig efter, kan I fortælle igen? Ja, det kan vi godt, hvis det er. Det gør du bare lige. Jamen det, vi hedder Monkey Riders. Jeg hørte godt, det hørte godt, det der Monkey Riders. Og vi kommer, vi kører også på motorcykler og sådan noget, vi er en klub, vi er en motorcykelklub. Jeg er bare ikke råd til motorcykler. Nej, ikke endnu, men det kommer jo. Og så hvad det hedder, ja, vi kommer til at være en stor del af klubmiljøet og sådan noget fremover. Så det ligger der set i sådan, at vi måske sådan kan have et eller andet professionelt sådan business forhold kørende eller sådan noget. Ja. Ja, okay, fedt, man. Skal jeg så have nu sådan en stor kværn der, ligesom jeg har? Ja, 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 fedt med, ja. Det er planen, det er planen. Ja, det lyder som en god idé. Ja, ja, så det, altså hvad du hed, jeg fik aldrig dit navn, tror jeg. Jeg hedder Happy. Kan I få mig kontakt, hvis du vil, eller hvad? Nej, det er sådan, det har noget med næsen, så det griller. Okay, fedt nok. Hvad så, Happy? Jeg hedder Bjarne, og det der, det er Tim, og det er Allan. Ja, fedt, man. Tak for det. Jeg vil gerne give dig mit nummer, men jeg har ikke en mobil, så. Ja, okay, fedt. Nej, det er ikke. Men altså, vi mødes jo på et andet tidspunkt, så kan vi jo få det. Tak for at vise os det i hvert fald. Stadig så kan du bare få min mobil, hvis der er lånet, eller hvad? Men skal du ikke selv have den? Jeg kan jo bare en ny. Tak for din telefon. Jamen tak for det, mand. Det er fandme, det er gavmildt, det er god stil, det der. Men jeg måske ikke været i byen så længe, eller hvad? Nej, jeg har ikke i hvert fald. Jeg synes ikke rigtigt, jeg hørte jer før sådan. Nå, nej, jeg har heller ikke rigtigt. Hvad fanden, du lige kom mod det? Hey, jeg ham nørme, så. Ej, hvor selvom, hvad var vidtvæsten, mand? Jeg ved ikke, kender du ham ikke? Jo, altså, han er en del også, men jeg kan ikke huske alle navn. Hvad fanden står der egentlig på din vest? Hvad er du for en? Altså, jeg er medlem, men jeg er en forser. Nå, det er det der Juice World. Hold da op. Juice World. Ja, det der 999. Nå. Det var da fedt nok. Hvad, kan du komme med det? Har du givet mig ringe kontakt, eller hvad? Nå, jeg godt det, når du ikke har en mobil. Jeg husker det bare i hovedet, fandme. Nå, ja. Han husker det bare i hovedet. Jeg er 62. Det bliver kaldet op i en. Nummer 62. Det er lidt vildt. Fordi min bodycount, den er 62. Seriøst? Ja. Du har bollet meget. Familien virkelig ikke særlig meget. Jeg boller hele tiden. For reals? For reals, motherfucker. Åh, hvad? Han er sej. Han er så vild. Vi skal have ham med. Ja, jamen tak for det, gutter. I tager bare kværnen, og så kører bandet til Midtby Garage, så mødes vi. Ja, det er kraftet med orden. Du går, Allan. Jeg skal sidde bagpå igen. Jeg tænkte, at Allan han bare kunne gå, og så... Nå, ja, okay, ja, tak for... Vi kører... Yes. Altså, det mener jeg selvfølgelig ikke, Allan. Det er jo... Det er nice nok, det der. Det er det. Det er altså sygt nok. De bare giver os noget der. Ja, de er sådan på min telefon og prættet glimt. Nå ja, det skulle jeg sgu da have gjort. Nu er jeg ved at gøre noget af. Det skulle jeg sgu da have gjort. Det må jeg lige gøre bagefter. Ja. Der er sådan en lille hoved foran. Så det er sådan en lang hals, kan man kalde det. Han tidsmand, den vokser stadig. Hvad fanden snakker I om? Det lyder virkelig ulækkert, det der. Det lyder rigtig ulækkert. Men jeg spurgte, hvor mange ben jeg havde. Og så manglede du en fod, eller hvad sagde du? Hvor mange ben han havde. Manglede han en fod? Var det ikke det, han sagde? Nej. Med en hals, der voksede, eller sådan noget. Var det ikke det, han sagde?